Velkommen til Auto C Park i Randers, hvor vi her på Kanal 9 kan byde på et nyt drama fra Superligaen. Lige om lidt, der støder Randers FC nemlig sammen med Brøndby i et opgør, der meget vel kan blive retningsvisende form. Det skal blive til medaljer for Randers, og om Brøndby har formatet til at trække sig op fra Superligaens bunddøn. Ja, Johnny Thomsen, der har været en vigtig brik på Randers-mandskabet. Her er det Simon McKinnock med en mulighed med venstrebenet. Han er tæt på at fange Osted der i det korte hjørne. Her er afslutning. Den er giftig, den der. Det var Mikkel Thyssen, der hammer til den, og det er altså en rigtig god idé. Osted, han er på skovtur der. Den hopper ikke ned til ham. Simon McKinnock Christoffersen får afsluttet. Det er ganske udmærket, det der. Og det er også godt reddet, den er Osted. Der er muligheder til Randers. Får den der godt ind for en stemme. Kæmpe mulighed. Ja, det er farligt. Det der Ronny Schwartz med mulighed Ronny Schwartz, men den ryger over mål. Det er ellers en kæmpe chance. Så kommer de igen med masser af bevægelse på kanten. Indlæg der. Det kan blive rigtig farligt. Jonas Boring, der også viser noget, det han er god til at komme ind og hætte. Bjarnason. Schwartz, det er meget godt lavet det der. Schwartz, hvad finder han så på? Schwartz med venstrebenet. Ja. Det er en god aflevering, den der ind foran Dennis Rommedal. Og snubler nærmest ind i den der. Her er et antipas, den skal Osted have fat i, og det har han ikke, og så er der scoret kæmpe kiks af månedens spiller i marts, så hvem andre har mere? Fyrtårnet, flagstangen, Simon McKinnock Christoffersen har bragt Brøndby foran med 1-0. Prøv lige at se den her. Rommedal, der spreder spillet ganske udmærket ud til Quincy Antipas. 1 eller 2 træk ind i banen. Så en knivskarpt indlæg. Og Osted, der bare skal blive inde på stregen. Han skal ikke prøve på at komme op og vinde den duel der så langt ude, som det er tilfældet. Dårlig beslutning af den, som der måske har været en af de største profiler på Randers FC's holdet igennem en periode. Kamper slår den der ind over. Den er giftig. Ronny Schwartz med en gigantisk chance for at få udlignet. Lige om lidt, der bliver han flået ud. Så er muligheden der for Johnny Davis. Men den skal han tage med sig ind på. Samler op. Kamper. Og så skal den ind i boksen igen. Kamper og Tørnes kommer ud og tager fat i den der. Det er stærkt. Det er rigtig godt målmandsspiller Tørnes. 1-0 sejr. Altså til Brøndby, og et lettelsens suk og et kæmpe jubelbrøl dernede fra hjørnet.